har lyst til bare at skrige som en lille hjælpeløs pige. Men til hvilken nytte? Der er ikke en eneste, der vil lytte. Vil altid være alene. Det vil jeg altid mene. Uanset hvor hårdt vi kæmper, så vil der altid være nogen, der lægger en dæmper. Det hele og aldeles tomt. Alting virker ensomt. Løgne bliver igen og igen fortalt. Om det er tykt eller smalt, ligegyldige ord strømmer igennem, og vi alle tænker indimellem. Hvorfor er jeg lige her? Kommer der virkelig ikke mere? Skuffelse på skuffelse sker. Jeg er helt færdig der. Uanset hvor hårdt vi kæmper, så vil der altid være nogen, der lægger en dæmper. Det er helt og aldeles tomt. Alting virker ensomt.